Hej igen. Det er ikke så lang tid siden, jeg har lavet et lille klip til jer sidst. Men jeg synes lige, jeg vil lave en lille hyggelig video, inden jeg gik i seng. Fordi jeg har gået til seng sådan i dag. Jeg har tænkt meget over tingene i dag, faktisk. Og en af de ting, jeg har tænkt på, det er, det er fordi, jeg møder så mange svenskere og norskere i løbet af sådan en dag. Fordi der er mange af dem i byen. Det er ikke, fordi jeg har ikke noget imod dem overhovedet på nogen måde. Men jeg tænker bare sådan lidt, om de også lever et normalt liv, ligesom vi gør. Altså, om de også spiser fisk, og om de også kører i biler midt ude på vejen, om de har en motorvej, og om de bor i hus, eller om de kører i hestevogn. Er de lige så meget mennesker, som vi er? Det tænker jeg tit. Og jamen, det er også nok bare fordi noget med at gøre, at jeg ikke rigtig været ude at rejse. Sådan. Jeg var en meget lille pige, og der var jeg lille besked til mig. Jeg var venner. Nej, men der var jeg i noget, der hedder Tyrkiet. Jeg kan ikke huske Tyrkiet eller Tyrkiet. Men der var sådan nogle soldater. Og der var ikke nogen motorvej. Der var kun vand og sand og ørkenagtigt. Og der var sådan nogle soldater, der stod med sådan nogle pistol ude foran skolerne. Og jeg tænker bare sådan lidt, hvem er Sverige og Norge? Kan man bosætte sig sådan nogle steder? Hvorfor rejser de til Danmark i ferien? Er det for at ligesom komme væk fra deres immigrantsland, eller hvad man siger? Er det fordi de er immigranter? Er det fordi de måske vil over til vores land til sidst? De tjekker det lige ud, inden de overtager det. Ikke så fedt. Og lige nu der sidder jeg faktisk på en altan og kan kigge ned til sådan en meget fin restaurant, og der sidder en masse svensker og norsker og sidder og the bro! Drikker alt vores øl og har det mega sjovt, indtil de immigrerer vores land. Det er ikke så fedt. Overhovedet ikke. Fordi de ikke selv har noget franskbrød, så kommer de her og drikker vores øl. Det giver ikke nogen mening, men I ved, hvad jeg mener. Men nok om det. Nu må jeg hellere få en kop te og spise mig en lille digestiv. Jeg har købt nogle digestiv, eller hvad fanden det hedder. Digestiv! Alle mine venner, de siger, det hedder eller noget andet, men jeg kan ikke udtale det, så det hedder digestiv. Det lyder lidt mærkeligt, fordi det lyder som om den er stiv-agtig. Ej, det er for perverst. Godnat, Pernille. Og godnat til jer.